Hej allesammen og velkommen tilbage til Fælsbroen. I julegave kan I se over i højre hjørne, at vi har fået en hel masse penge fra Irland. Det er mega godt, fordi jeg har faktisk en plan om, at jeg skal ud og bruge alle sammen. Næsten. Vi skal bruge en hel masse penge i de kommende episoder for at få udvidet vores farm. Og det bliver mega godt. Nu skal jeg egentlig lige have den her pallegaffel, den skal jeg egentlig lige have sat. Den skal vi ikke bruge. Den sætter vi egentlig her, hvor vi nok formentlig kommer til at skal bruge den næste gang. Og så skal jeg over og have sat nogle lidt bredere dæk på den traktor her. Jeg skal gå ud og sprøjte med den lige nu. Så der ryger jeg lige normal hjul på. Det gør vi, mens den lige holder der, og så slukker vi den lige, og så håber vi, at det er traktoren, den vil lave om, og ikke frontlæsseren. Det var det customize. Vi skal have standard hjul. Sådan. Fordi vi skal faktisk have lavet en opgave, som vi egentlig har lavet før. Men sådan er det. Vi kommer til at lave nogle forskellige opgaver, som vi har lavet før, og det er vi simpelthen nødt til, fordi vi har jo en masse dejlighed, som vi lige skal have gjort kål på. Og det er jeg tænkt mig at rive sammen nu. Og Milo, han er faktisk lige nøjagtigt på vej hjem med en hel masse hø over fra den anden mark. Nu kan vi lige vente til, han er kommet ind. Der var faktisk også lige en græsballe og en halmballe. Og lige snart jeg går i gang med at rive det her sammen, så går han faktisk i gang med at presse. Og når han så har gjort det, så skal jeg have det hø her væk. Og så må vi se, hvor langt vi egentlig når. Den der, den skal bare ned. Og så må vi se, om jeg kan få det hele her skrabt sammen op af skråningen og det hele. Det håber jeg. I den her skråning her, skal jeg faktisk have planet en lille smule ud. Jeg får faktisk ikke det hele med. Det er faktisk lidt træls. Fordi vi kan ikke komme ind efter det bagefter, hvis vi nu sætter en bygning. Som egentlig er min plan. Så jeg er nødt til lige at vende om. Og tage det en gang til. Det var træls. Men skal nu være med det. Vi skal have det hele med. Heroppe af. Fordi jeg skal ind og lege lidt med det her. Det her redskab, som vi har fået i spillet, hvor vi kan plane. Se, det er meget, meget ujævn her. Og planen med hele det område her, det er faktisk, at det skal laves om til, vi skal have sat noget skur op, og vi skal have købt os nogle køer. Vi skal have os en større traktor. Og så kommer der jo mange ting, der lige nøjagtigt følger med det. Blandt andet så skal vi have lavet noget ensilage, så vi skal også have vores en silo af en eller anden art. Og det bliver rigtig spændende at se, hvordan vi får udviklet. Og vi skal betale noget af vores gæld af. Vi kan ikke blive ved med at skylde den lille lokale bank en hel masse penge, når vi faktisk har nogle stående, som vi ikke lige helt kan få fat i. Så lige snart vi har nogle penge, så er vi nok nødt til at begynde at betale en lille smule. Og jeg tror ikke, det giver så mange baller her, at det er det eneste, vi når. Sådan. Og juleaften, det var jo en kæmpe succes. Og det håber jeg også, at det var for jer. Jeg har fået mega mange gode gaver, og så har jeg fået noget lækker mad hver eneste dag. Det vil sige, foregår sådan lidt hen over julen. Det er mega rart at holde julen, man får bare så noget dejligt mad at spise. Den her lille trekant her, den er vi faktisk hurtigt igennem, kan jeg se. Jeg tror lige en enkelt gang herned og så tilbage igen, så kan vi begynde at køre op i den anden ende, hvor det ser lidt anderledes ud med. Der ramte jeg lige den der. Så kan jeg lige tage det her.
at rive det samtidig med, at jeg lige nøjagtigt får drejet herop, så jeg får det hele med. Det gjorde jeg jo også lige der. Det var godt. Så kan jeg godt hæve. Køre herhen. Og hvis den nu kan gabe over det hele her, så vil det bare være rigtig godt. Det kan den jo selvfølgelig ikke. Jo. Det kan den ikke, nej. Så skal jeg nok lige have blevet enig med mig selv om, hvad side jeg vil have taget. Jeg tager den side herover, så kører jeg ned i den anden side, og så kan vi jo lige passende lave en lidt større skarter nedad. Så tager vi lige at rive de to skarter sammen, så vi har en ordentlig en, så Milo han kan komme i gang med presserne. Så vi håber, jeg kan få de par baller, det kommer til at give samlet sammen i en fart. Det er mega godt lavet, at alt ukrudt det vælter, når jeg rammer det der. Det er fuldstændig som i virkeligheden. Jeg håber selvfølgelig også, at I har fået alle de ting, I har ønsket jer. Uanset om det er tøj, Lego, legetøj, computer, spil, alt muligt. Det kan være rigtig rart, hvis alle har fået det, de har ønsket sig. Så er alle glade. Jeg ved, der er rigtig mange, der har ønsket sig computer og sådan noget, så de kan komme til at spille herinde på 24/7-server. Det er ikke lige det, jeg spiller på her, men så de kan spille på 24/7-server. Hvilket er rigtig sjovt. Og Milo, han er i gang med at presse den, kan jeg se. Og de syv baller, dem... jeg ved ikke, hvor mange det giver. Jeg er så dårlig til at gætte sådan noget. Så hvis jeg siger 7, så giver det sikkert 35, og hvis jeg siger 35, så får vi sikkert 3. Ej, så dårlig er jeg godt nok ikke, men det er tæt på. Det er tæt på. Og lige snart lige fjernet, så skal vi lege med det her sådan et værktøj, hvor vi skal til at plane en hel masse ud. Det er bare rigtig sjovt. Og det gør det faktisk, fordi jeg kan ikke bruge min mus til det. Ikke ret meget af den i hvert fald. Jeg kan bruge nogle af knapperne. Nogle af funktionerne. Og jeg har sat og prøvet, hvorfor. Men jeg kan heller ikke bruge den, når jeg skal sætte en bygning. Så kan jeg heller ikke bruge min mus. Så det ved jeg ikke lige, hvad der er gået galt. Men et eller andet er der, og det er ikke nogen af indstillingerne inde i spillet. Jeg skal spille det kan skyld for vi har faktisk lige dobbelttjekket med Milos knapper. Det er, vores mus er sat op på fuldstændig samme måde. Så hvad der lige helt nøjagtigt er gået galt, det er der nok ikke lige nogen, der kan finde ud af. Jo, det kunne da være dejligt, hvis der var en, der lige kunne skrive og sige. Eller skrive og fortælle, hedder det vel egentlig, hvad det er. Jeg har en idé om, hvad det kan være, men jeg er ikke sikker. Og den idé er, at da jeg har sat min tredje skærm op, så kan det faktisk være, at det er det, der gør, at musen den fortsætter over på de andre skærme. Jeg skal ikke pakke den sammen nu. Jeg skal jo lige hernede af. Og have det her. Og så tager vi lige den streng der, eller skar, eller hvad den nu hedder. Så laver vi en stor en. Se, en balle har det givet dernede. Det er ikke mig. Der er jo heller ikke noget af det her, der overhovedet er nogen gødet, eller nogen som helst ting. Men vi skal nok have fat i vognen alligevel. Hvis det kun giver to i den ene ende, og to i den anden ende, så tror jeg altså ikke... Vi behøver her vognen, så tror jeg, jeg ligger og kører frem og tilbage med den i stedet for med traktoren. Sådan der, så kan jeg lige hæve den der og lige vente. Det passer jo også lige med at blive færdig til Milo, han er færdig. To baller ned i den herinde, det er ikke ret meget. Og den her, den sætter vi herom igen. Hvis vi kan. I betragtning af, at det egentlig ikke var noget, vi skulle bruge til noget, så er et par baller her, et par baller der, er bedre end ingenting. Det er da mega godt, når det er gratis. Fordi vi skal jo ikke rute med penge. Og den kan vi lige sætte der. Så skal vi have en pallegaffel. Det sidder der nok på John Deere, så kan jeg lige give en omgang her.
Så tager vi lige en anden traktor. Sådan. Så skal jeg lige forbi den pæl der. Den der. Og afsted. Vi kan lige køre herom bagved. Hvad kan vi løfte? To af gangen. Tre måske. Så prøv lige at køre op og tage den balle, der ligger heroppe først. Det kan godt være, at vi kan have tre. Det er noget af en jernklump fra Akko, der sidder bag på den her traktor her. Og når jeg ikke kan stikke i ballen, så er det faktisk svært at tage den overhovedet nogen som helst. Men det må jeg lige se. Jeg må have gjort et eller andet forkert, siden den bare lige glæder rundt. Så nu zoomer lidt ud, så kan jeg måske se, hvad det er, jeg lige har gang i. Og længere ned. Sådan. Det gik jo fint. Så nubber jeg lige de to her herhenne også. Det gør jeg jo lige nemmest ved at køre ind i den først, så den lige får den rigtige retning. Sidste ligger lige den vej der. Ej, det går faktisk ret stærkt det her, synes jeg. Så håber jeg, at de bliver der, indtil jeg kommer af marken. Det er ikke sikkert, at de gør det. Men så har vi da prøvet det. Hvis jeg nu kører rigtig forsigtigt. Og kører herom og sætter den et eller andet sted. Jeg kunne jo sætte dem her. Vi skal faktisk have købt et andet skur til alt det her. Baller. Og ting og sager. Så det ikke står herude under bare åben. Jeg vil gerne have et skur, hvor der er port i. Der, sådan der. Wow, der var vi lige ved at lave en bule i vores vogn. Oppe i den her ende kommer der faktisk til at ligge omkring 6 baller. Så. Det kan jeg ikke ramme, det der. Den var der. Så skal vi ud af den. Sådan der. Skal vi lige have fundet en mere. Uden at smide det, vi har. Det tager det jo bare endnu længere tid at samle hø. Så var jeg faktisk lige inde og indstille den til, at den ikke skulle kigge bagud, når jeg skulle bakke. Det er altså det rareste, når man kører med frontlæsser. Det kan man gøre med den mod her, jeg har. Den er jo meget, man kan se herinde fra. Og lidt kan man faktisk. Jeg troede faktisk ikke rigtigt, man kunne se alverden, men det kan man. Man kan faktisk se så meget, at man godt kan komme ned på gården i hvert fald. Nu kan jeg jo lige sigte efter ikke at komme til at ramme skuret, eller det her, vi har sået. Og lidt rammer jeg jo nok. Men det er faktisk også vigtigt lige at få dem her væk i en fart, så jeg kan komme til at få planen noget jord. Det bliver mega spændende at komme til at bruge det værktøj. I hvert fald lige for mig, fordi de gange jeg har øvet mig, har det ikke gået helt vildt godt. Der kan stå meget halm inde i så et lille bitte rum der, kan jeg se. Jeg tror faktisk, jeg vil få helt det læs til at stå derinde, og så lidt mere til, hvis det skulle være. Det skal det ikke. Det er der ingen grund til. Og så skal han bare have noget gas heroppe af en mark. Sådan en nyhøstet mark, den kan man bare køre stærkt på.
Den er overhovedet ikke, burde overhovedet ikke være ujævn, anden lige når man kommer ned i forår. Så kan det være, at man lige møder plovfuglen. En. Men så har det jo faktisk også skidt 9 gratis baller, som vi ikke regnede med, at vi overhovedet skulle have. Sådan der. Og næste. Ja, det er rimelig fin følelse om det her, det er det. Så kan vi lige sætte dem her ene her ind. Det var, jeg havde faktisk 3 med hjem. Men da jeg lige kørte forbi hestene, så nubbede de faktisk lige den ene. Det havde jeg ikke lige regnet med. Så skal jeg egentlig til at plane det der. Men inden jeg gør det, så har Milo faktisk spurgt, om vi ikke kan få en ny traktor. Og når Milo han spørger om det, jeg ved ikke, hvor han ligger i gang med presseren derovre. Det kan vi lige prøve at se. Han er der. Og når Milo han spørger om det, så er det fordi, han mangler en ny traktor. Så det har jeg faktisk tænkt mig lige at køre ned hen til ham. Som den flinke chef, jeg er. Sådan. Og vi tager den her. Den har kørt 10 timer. Så er det den, der står på skud. Nu ligger der kunne hjælpe mig om ballet der. Jeg ved ikke, hvad den ligger der for. Det var den, jeg tømte. Nå, okay. Har vi noget til den her, der skal sælge? Det har vi ikke. Vi kører ned og sælger vores lille New Holland. Den har kørt mange timer. Heroppe på vores gård i hvert fald. Og grund til, at vi kører ned og sælger den, det er fordi, vi skal bruge en stor traktor. Vi skal bruge en, der er større end den her i hvert fald. Og det får vi jo kun, hvis vi sælger den, vi har. Og vi har jo frontlæsser på John Deere'en, og så hvis vi kommer til at mangle, så kan vi jo bruge Valtra'en. Så derfor skal vi lige af med den her. Og så skal vi ind og se, om vi kan finde en ny, der kan slæbe vores ballepresser, og som kan slæbe vores såmaskine, når vi får en, der er større. Den vil vi ikke reparere, det tror jeg faktisk. Jeg tror det, jamen det ved jeg faktisk ikke. Skal vi prøve at reparere den? Jeg tror ikke, vi får mere. 51.712. Vi prøver at reparere. Det fik vi betjent 20. 20 år jo, tjener vi ved at reparere den. Og så har vi brugt en masse krudt på det. Den sælger vi for de 51.000. Og så sælger vi lige frontlæsseren. For 4100. Så skal vi over og købe en traktor, som jeg faktisk synes er mega lækker. Og vi skal ikke have nogen af dem hernede, nej. Vi skal have over at have betalt noget gæld, og vi skal have en medium traktor. Og den billigste af de her medium traktorer, som har en ret god størrelse, hestkraftmæssigt, her kan vi få en Fendt, 165 hestes Fendt, til 180. Og her kan vi få en 180 hestes til 110, men jeg tror, vi tager en 210 hestes til 176.000. Der skal bare være ganske almindelig hjul på. Og det skal hedde Trelleborg. Engine setup, det hele, den køber vi. Yes, så har vi fået vores Ferguson. Og imens jeg lige er hernede, så tror jeg det er herovre, vi skal over betale gæld. Jeg ville egentlig gerne betale 200. Hvad skylder vi? Ej, vi skylder 320. Så betaler vi ned til 200. Der. Sådan. Så skylder vi 200.000. Så har vi 302.000 cirka tilbage. Og dem skal vi
bruge på at jævne vores marker derhjemme. Eller vores grund hedder det vel. Og vi skal bruge dem på at købe en kostal og nogle køer, og så skal vi have en større såmaskine. Så Milo han fik ikke en ny majetasker den her gang. Nu fik vi en ny traktor, så vi kan få sået vores store marker, når vi kommer så langt. Men nu skal han til at presse i den her dejlige, helt nye Fergus. Det er rigtig godt. Og det er bare en lækker traktor, det er det. Og den kører jeg lige den her vej med. Så. Og jeg tror egentlig bare, hvis jeg sætter den her, så kan han egentlig selv lige bytte. Ej, det ser godt ud. Men det var godt. Så fik vi byttet traktor, og Milo han er mega glad. Han synes bare at lyden i sådan en Ferguson, den bare er rigtig, rigtig god. Nu kan vi jo lige sætte den her. Så må jeg hellere lige hoppe over i John Deere derovre, og så få flyttet den balle, der ligger der hen midt i det hele. Og få den stablet ind. Jeg kan ikke forstå, hvorfor hestene de har taget noget af det hø, jeg kørte forbi med. Fordi der er fuldstændig fyldt med hø inde ved hesten. Men sådan er det jo nok. Så herop med den. Jeg ved faktisk, at der er nogen, der har ønsket sig sådan et sidepanel her i julegave. Det håber jeg, de har fået. Det er bare noget helt andet at køre med frontlæsser, når man har den. Og så plus, at man skal huske at bruge alle de andre knapper også fornuftigt. For der er faktisk kun to knapper på mit sidepanel, jeg ikke bruger. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg ikke bruger dem. Det er simpelthen dumt. Sådan, nu skal jeg til noget, der er mega spændende. Og det er, at jeg skal have det her jævnet. Nu vil jeg faktisk gerne kunne zoome ud. Nå, det kommer nok helt af sig selv. Jeg er nok nødt til at starte ind i det hjørne derinde. Og det gør vi. Med at vælge en skovl. Og så er det, at jeg ikke kan komme rundt med musen. Hvilket faktisk irriterer mig rigtig meget. Og så skal vi dreje rundt. Ja, I kan se, at min mus den kører bare frem og tilbage. Skærmen skulle jo egentlig følge med. Og hvis jeg så kører den helt over til højre, og nu forsvinder den, så kommer den over på min anden skærm. Og hvis jeg kører den helt til venstre, så kommer den mærke nok også over på en anden skærm derover. Så jeg ved ikke lige, hvad det er. Men nu prøver jeg det her. Jeg skal have flatten noget af det her. Og hvordan er lige... sådan der. Flatten. Der skal jeg bruge begge knapper. Og holde dem nede på samme tid. Det var ikke det, der jeg skulle. Det var... Ej, jeg lader bare lige den der sidde. Hvis jeg nu trykker begge knapper. Nu ryger der så også nogle af vores penge. Det må vi lige finde os i. Ej, men nok hellere gøre det lidt forsigtigt. Ja, der er også lidt ujævn her. Det er der faktisk. Og der skulle jeg måske ikke have været helt ind på den mark der. Men det er faktisk, jeg har plan om, min kost er, at den skal stå her. Ej, så kan jeg ikke komme ind og flade det derud. Det er jo ikke så godt. Det her, det koster jo også en frygtelig masse penge. Men jeg synes, det er vigtigt, at vi lige har et ordentligt grundlag for at få bygget noget nyt. Nu er jeg nødt til lige at dreje det hele, så jeg egentlig kan se herovre. Fordi her skal jeg faktisk... nu skal jeg ikke længere derover. Så. Væk med den der. Og så skal jeg prøve noget andet. Så skal jeg trykke på den her. Så skal man
Så kan man lave det glat, så det er sådan en lille fin overgang, der kommer her. Så det ikke virker så skarpt, den kant, vi laver. Det ser da faktisk meget godt ud, det der. Hvad med her? Det er helt glat, det der. Sådan! Det synes jeg faktisk egentlig også var rimelig godt. Så skal jeg lige dreje rundt her igen, fordi den her skrant her, den er da... Den kom måske lidt for langt ud. Det må vi hellere lade være med at fortælle Milo. Fordi det lovede jeg ham faktisk, at den nok skulle lade være med. Så hvis vi så lige kører den her op. Kører herhen igen. Kører lige så stille ned her. Så tror jeg faktisk at alle der er nogen der opdager det her verdens skrant her. Den her boble jeg kører med her, den kunne jeg egentlig også godt lave firkantet, hvis jeg ville. Men det ville jeg ikke. Nu ved jeg heller ikke hvorfor jeg har lavet det her med græs. Det skulle jeg jo nok have lavet det til jord. Det er ligegyldigt. Jeg ved ikke om det der som vi rammer, man egentlig kan pløje det om, det vi har fladet ud. Ja, så er der lige et hul der. Den kan jeg ikke få væk. Det lever vi med. Ellers så må jeg lige se med akkorden den dag. Så skal vi have... Det der, det er fint. Så skal vi helt op til den her kant herinde. Det gør vi egentlig bare lidt på samme måde. Det prøver vi at flade ud. Og se hvor langt vi kan komme ind til vejen. Vi kan nok ikke komme helt ud på vejen. Og den kan vi egentlig, den kunne vi egentlig lave mindre, den boble her, tror jeg, så det ikke bliver sådan nogle hakker. Det ligner jo faktisk mig, der har kørt med en gummiged her. Skal vi lige huske at have det hele med her, fordi ellers så bliver det vist noget værre noget. Ja, det hopper lidt skærm, når man lige jævner det her med jorden. Kan man godt jævne jorden med jorden, faktisk? Det ved jeg faktisk ikke, om man kan. Og den må vi kunne lave mindre brush size. Det er knap nummer 6. Det kan da ikke passe. Åh, det er sådan måske nummer 6 herovre. Det brush size. Det ved jeg ikke, hvordan jeg laver den om. Så lader vi være med det. Vi skal stadigvæk flade ud. Vi flader det hele ud, så meget som vi overhovedet kan. Og det er faktisk bedre, når jeg lige gør det ind fra den anden side af her, kan jeg se. Det ser fint ud, det der. Ja. Jeg tror ikke, jeg kan smooth det. Nø. Jeg kan da prøve. Det kan jeg ikke, for der er rød heroppe på kanten. Ja. Ej, så skal man op på... Du kan ikke komme op på kanten. Der er lige til venstre for asfalten. Der kan du ikke komme op og køre. Nej. Ja. Men jeg kan gøre sådan her. Ja. Jeg er faktisk snart færdig. Det vi laver en græskant, der går lige over. Ja. Og... Fornemt. Og der skal vi godt nok lige have fjernet noget, tror jeg. Det kan vi ikke. Hvad er nu det for noget? Nå, det er fordi jeg valgte den forkerte højde. Så den vælger jo simpelthen højden ud fra, hvor man lige står henne. Det vidste jeg faktisk ikke. Så jeg hævede faktisk lige terrænet en lille smule, indtil jeg fandt ud af, at det var smart. Så fik vi vist lige det fladet ud igen. Sådan, så skal vi lige starte herhenne igen. Med at gøre sådan. Laver vi lige en lidt pænere afslutning her.
Nu bruger vi jo alligevel en masse penge på det. Men vi har kun brugt 17.000 har det kostet at jævne det her. Det er vist fint. Så tror jeg, at vi er færdige. For det hul her, han, det kan ikke gøre så meget, det tror jeg ikke. Det skal vi ikke. Sådan. Så gem den lige. Det her. Det er mega godt. Er det ikke det? Åh, den kant her, den kunne måske godt have fået... Ja, det er lige op til marken. Den kant, græskant, kan du lige gøre lidt pænt, men altså, det blev jo plovet... Ja. Jeg tror, man skal have ploven for at lave det til mark igen. Nå, så skulle jeg nok ikke gå så langt ud. Tror jeg ikke. Lad os nu se, hvor langt går den, eller ja, det kommer til at lægge. Så prøver jeg lige at glatte det her lidt ud. Hvis jeg kan. Sådan, så bøvler vi ikke mere med det. Hvor er jeg? Nu kan jeg faktisk næsten ikke engang. Det her, det er mega godt. Sådan. Så skal jeg... Skulle jeg faktisk have været til at sprøjte og alt muligt, men jeg vil faktisk hellere sætte en kostal et eller andet sted. Det kunne være mega godt. Vi kan lige prøve at gå ind og se med vores dyr. Hvad har de af vand og strå og den 50.000 kan vi få for den. Det må vi hellere få. Så. Det var forkert knap. Så nu lige til booster, jeg lige ved dytte der. Det er booster helt vildt med. Så skal vi lige se, om vi kan finde den rigtige hest, fordi de bliver faktisk ikke ret meget mere værd end 50.000. Og jeg tror faktisk, at den æder for mere, end vi kan få for den, hvis vi lige lader den stå. Og så kan vi jo lige passende tage et par nye heste med hjem. Så vi lige kan få lov at tjene nogle flere penge på det. Så er vi faktisk ved at være her. Med vores indianerhest. Skulle gerne give 50.000 lige ned i lommen. Sådan der. Når man har en vogn med her, så kan man godt købe gris 1.500 og køre 2.500 og heste. Hvad med får? Hvad koster de? De koster op 1.500. Det skal vi overhovedet ikke have. Nu skal vi ud, og så skal vi om. Og have vores hest trukket ud. Kan man gå derind egentlig? Det kunne man ikke. Det er jo ligegyldigt. Vi markerer lige den der og trykker move. Og confirm. 49.935. Og så kan vi ikke købe en gris, nej. Vi skal have en hest. Og så skal vi have en hest mere. Jeg har lovet at købe den nederst, for den ligner faktisk en hest fra en tegnefilm, der hedder Spirit. Jeg kan ikke huske, hvem der sagde det til mig, men han er fuldstændig ret. God tegnefilm. Har set masser af gange. Ikke selv. Sammen med børn. Så skal vi hjem med det her. Og have dem læsset af. Eller ikke læsset af. Vi skal have min folden. Og have bilen kørt på plads. Og så skal vi til at bygge. Men det tror jeg ikke, vi når i den her episode. Jeg ved det ikke. Vi får se, når jeg kommer hjem med det her. Hvordan det lige kommer til at gå. Men det kunne godt være, at vi bare skulle tage at gøre det. Hvad siger du, Milo? Skal vi bygge? Eller skal vi vente? Jamen altså, nu har du ligesom gjort klar. Så kan vi lige så godt tage at bygge jo. Jamen, så gør vi det. Han kunne simpelthen godt have blinket ham der. Det kunne jeg egentlig også godt selv. Men der holdt ikke nogen bagved, der skulle have hjælp af min blinklys til at finde ud af, hvor vej jeg skulle. Det rager egentlig heller ikke dem, hvor jeg skal hen. Så derfor jeg blinker aldrig. Åh, det gør jeg, det er bare fis.
Men det tror jeg, hvis jeg nogensinde blev stoppet af en betjent, han siger, du blinker ikke, siger, nej, jeg rager ikke de andre, hvor jeg skal hen. Nå, nej, det var overhovedet ikke sjov. Jeg skal ikke overtræde loven for at være sjov. Så skal jeg lige have dem der ind og ud og have åbent igen. Sådan der. Og så har vi 6 dejlige heste gående. Det er mega godt. Og der er jo faktisk potentielt for 300.000 derinde i den fold der, hvis vi kan få den passet ordentligt. Hvilket vi jo selvfølgelig kan. Emmanuel, vores mexicanske ven, som er helt vild med at passe heste. Så skal vi se om Buster er vågen. Jamen sover. Han sidder bare der og venter på, at jeg lige trykker på hornet. Og så stikker han af. Det gad jeg den simpelthen ikke at høre på. Ej, det var en frygtelig larm. Så skal vi ud. Og så holder Milo lige nøjagtigt der, hvor vi skal sætte en stald. Ej, nu bliver det faktisk lidt spændende, hvordan jeg kommer til at skal... han har lige vasket det hele. Det var da godt. Skal vi se, hvor mange baller... Kan man ikke se her i det nye her, hvor mange baller man egentlig har fået? Nej, kan man nok ikke. Nej. Jo, det kan godt være, man kan det. Jeg ved bare ikke lige, hvordan. Det er jo ligegyldigt. Nu skal jeg ind i det der. Og så skal jeg have ringt til en murer. Og fortalt ham, at jeg vil faktisk gerne have... en kostal. Den er faktisk lidt større, end jeg regner med. Det kan jeg lige så godt sige. Åh, den prøver vi lige at flytte herhen af. Ej, nu må den stoppe med det der. Det kan ikke passe, den ikke kan være herude på det stykke her. Og så kan vi heller ikke have den tæt på det der. Det skal vi. Hvorfor er det lige, vi ikke kan det? Der. Jeg skal lige overveje, om det er her, den skal stå, hvor han drejer nu. Det går der. Hvordan kommer han være i forhold til mødingen, det vi snakket om? Mødingens åbning kommer til at være ud mod vejen. Okay. Der ved siden af skuerne? Ja. Sådan som den vender lige nu, men jeg ved selvfølgelig ikke, om det er rigtigt. Der skal det i hvert fald ikke være. Og heller ikke den vej, og så skal det være den vej der. Det kan jeg lige prøve at se, hvor langt jeg kan... Nej, jeg kan stadigvæk ikke sætte den her ned af. Det kan jeg ikke, så kan jeg slet ikke være her. Hvor langt kommer den til at gå i forhold til marken? Øjeblik. Den kommer til at gå... næsten ned bag ved skur nummer 2. Lidt over midten af skur nummer 2. Og ja, men det er vel også okay. Ja, det er der. Så bliver der lige sådan en kørevej heroppe imellem. Ja, oppe i hjørnet der, tættest på vejen. Jamen, vi er slet ikke tæt på vejen. Men man kan køre imellem mødingspladsen, og så det ene skur. Ja. Og så mødingspladsen, den kommer faktisk til at gå lige... Hvis man flugter skuret imellem skurene, så kigger man lige ind bag ved mødingspladsen. Okay. Jeg tror, det er her. Jeg tror simpelthen, vi vælger at sætte den her lige her. Og nu er det også for sent. Nu er det gjort. Så skal vi hen og kigge på vores nye byggeri. Der er jo... Ej, så laver den en kant. Ja, ja. Men det er ikke galt. Det kunne være meget værre. Kunne det? Ja, ja. Uha. Jeg har... Ja. Øv. Nå, så starter vi lige landscaping igen. Og så må vi lige have fat i en... Prøv at så se, om du kan lave den der jordgrund, sådan hele vejen rundt. Ja. Hvordan gør vi det? Det gør vi... Nu trykker vi lige på den der... Jeg tror, det er M eller X, man trykker med. På, hvor man skifter om på hvilken vi prøver at trykke på X. Jordfarve. Nå.
Nu kom der noget ground type. Yes. Den er meget mørk. Nu fandt jeg en rigtig jordtype, og så skal vi bare lige finde ud af, hvordan jeg lige glatter det her en lille smule ud. Var det ikke noget med... Nå, nu skal man bare male. Det bliver da faktisk ikke nemt, når jeg ikke kan bruge min mus. Det kan være, du skal være her det flagen ud først. Ja, det burde jeg måske have gjort. Fordi når du flager ud, tror du så ikke, du bare tørrer det der væk? Finder jeg ud af lige om lidt. Yes. Så prøver vi at flade ud. Og ja. Dem der ved, hvordan det her det virker, det er... De sidder nok og tænker, åh, come on. Du ved godt, tiden løber stærk. Ja, ja, det kan jeg ikke ændre lige nu. Det kan jeg nu. Så prøver vi lige landscaping igen. Og så prøver jeg lige at holde min mus nede, og så prøver vi at se, om den bliver glattere og glattere. Eller om der er hovedet... Nå, og der er måske et eller andet, for den bruger alle vores penge. Nej, der står painting. Vi skal trykke der jo. Glatter den noget nu? Det gør den ikke. Du skal af penslen over på den anden igen. Det er jeg også. Nu er der gået et eller andet helt i fisk. Så prøver vi lige at trykke X. Hvad sker der så? Så kommer vi vist tilbage til noget, vi kan bruge til noget faktisk. Smooth, det var den der. Sådan. Så smoother vi lige lidt her. Ja, ja. Kør lidt herud, og sådan der. Skulle gerne være så glat som muligt. Så får vi også lige lege lidt med det. Det skal vi lege med i resten af episoden. Så til dem, der ikke gider at se, hvordan jeg kloner rundt med det her værktøj her, de er jo velkommen til at finde noget andet at se på. Sådan der. Nu tror jeg faktisk, vi er ved at være der. Det siger vi i hvert fald. Så skal jeg lige have drejet den her rundt. Og se om jeg rammer den kant der hele vejen, det gjorde jeg. Ah, flot. Forkert knap. Nå. Nej. Sådan, nu fik vi det lavet lidt om igen. Så skal vi have det smooth. Og det kan den godt få lov at lave en hel masse af. Det man burde måske lave en timelapse af det her i stedet for. Så det er til at holde ud og se på. Ah, det er det alligevel. Jeg er mega god. Så kom det her. Der er jo lige sådan en pukkel her. Den bruger ingen penge. Hvorfor gør den ikke det? Det er fordi, vi ikke kan lave det glattere. Det er det nok. Så skal vi lige herom og se, hvad der er herom bagved. Vi kan lave det glat. Nej, det passer. Om herfra ser det faktisk egentlig... her så er det herom bagved. Det er ikke så godt. Der bliver det meget, meget skrå. Ja, hvis jeg nu kan starte helt herinde. Med betonen. Jeg tror ikke, jeg kunne køre oven på betonen faktisk. Ja.
Ja, når man blinker rød, betyder det jo så selvfølgelig roser, at den ingenting kan. Har vi ikke snart fået en fin vej her rundt? Det tror jeg, vi har. Sådan. Så skal vi lige dreje... Ej, nu skal vi lige ud af det her og se, hvordan det ser ud. Det her, det er vist ret godt. Så løber vi lige herom. Og det her om, det er ret godt. Og hvad med det her? Ja, jo. Det tror jeg faktisk ikke, man kunne have gjort ret meget bedre med en stor rending over. Det går selvfølgelig lidt op og ned her, men den ligger jo også lidt højere end resten. Så skal jeg have det hele malet brun. Rundt om. Det må jeg lige gøre. Det kan jeg jo ikke... Var det X? Det var X. Og så skal jeg change... den type der. Det kan jeg ikke engang huske, hvordan jeg går nu. Var det M? Så tror jeg faktisk, at jeg fandt den rigtige farve også. Oven i købet. Og så skal vi paint. Det gør vi bare med den der. Og så bruger jeg jo selvfølgelig lige... Hvor langt skal vi male ud til? Det er der til at starte med. Vi vil lige have det her inde malet også. Det skal være grønt heromme. Eller ikke grønt, men det skal være jordfarvet. Og der kom jeg vist lige for langt ind mod hestestallen. Nå, vi kan også male betongen over op. Det tror jeg ikke, vi kunne. Og så må jeg nok heller lige rette den lidt op. Så jeg ikke kommer til at male ind under det hele. Nu kommer der jord ind under hallen også, gør der ikke det? Det er ligegyldigt. Det gør ikke noget, der ligger lidt jord ind under sådan en hal. Det var faktisk også mega sjovt. Du kommer bare til at feje et bagefter. Jamen så gør jeg det. Så kan jeg rende lige en mejer. Det der cement derinde, det har nok nærmest ikke ret meget lyst til at male, nej. Det er jo ligesom... Det er faktisk egentlig rigtig godt mod det her. Jeg synes da egentlig bare lige, at jeg mangler en knap, der hedder fortryd. Det er 10 sidste træk eller et eller andet. Kunne man ikke godt have det? Og mal og tilbage igen. Sådan. Så er der lige lidt beton der. Ja, den maler bare helt ind i stald og det hele. Så tror jeg, vi starter der. Og kører herned. Og så må det faktisk snart være ved at være det. Ja. Og så skal jeg have helt den trekant her. Rammer vi ikke lige hjørnet dernede cirka nu? Det gør vi. Så den rigtige retning. Så skal vi bare lige have fundet ud af, om det også er sådan her, vi vil have det. Det var det. Det blev det i hvert fald. Det blev sådan, jeg vil have det. Det er det, der er så mega heldig med mig. Så får jeg det nemlig, som jeg vil have det, når jeg laver det selv. Så fyrer vi lige en masse penge af på det her. Men det bliver mega godt. Sådan. Nu kan man faktisk overhovedet ikke kende det område her. Kostal og mødingsplads lige ud til vej. Det tænkte jeg faktisk ikke lige på. Det er ligegyldigt. Jeg sætter et skur op derovre. Så, hov, nu kommer jeg lige til at rive en parkering. Det blev altså rigtig godt at få nogle dyr herind. Og heromme er der vel, er der plads nok her? Ja, det tror jeg der. Vores mark er faktisk blevet noget mindre, men nu håber jeg, at vi kan lave nogle penge ved at have nogle køer.
Og det er jo faktisk det, vi nåede for en her episode. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.